Karen og Knud, de har en lejlighed ude på Rosengården nummer 28. Den vil de rigtig gerne have solgt. De har set, at vi har solgt mange lejligheder ude det sidste stykke tid, og ringer til mig for at spørge, om jeg kan hjælpe. Det vil jeg selvfølgelig rigtig, rigtig gerne. Flemming kommer til 28 dage senere og gerne vil købe lejligheden. Alle var glade og fik den solgt rigtig fint. Vi står akut og mangler nye lejligheder herude til ventende købere. Så har du en bolig herude, så ring til mig, så hjælper vi rigtig gerne med at få solgt. God dag.